Jeg befinder mig et sted i Nordsjælland. Det er den 17. oktober. Vi har haft 3 graders frost for første gang, tror jeg, i år. Her i nat. Jeg skal ud til en å. Jeg tror ikke, der er nogen, der har padlet kajak på den før. Jeg er lidt spændt på, om det bliver en overlevelsestur, eller om det bliver en god oplevelse. Jeg skal ud til en sø, der ligger inde i et område, hvor man faktisk ikke kan komme ind uden at tage vandsiden ind. Prøve lidt med nogle gedefluer og sådan. Og ellers bare en god oplevelse. Der skulle også være bæver herude og sikkert et fuglereservat. Så jeg satser på, at det bliver en smuk tur. Hvor jeg er gået en halv kilometer gennem skov og nu kom ned til åen. Jeg er sprunget det første stykke over, fordi jeg ved, der ligger nogle træstammer, som nok ikke bliver nemt at komme forbi. Nu er jeg hernede, og som I kan se, så er den ret smal. Jeg håber, det kan lade sig gøre. 3 kilometer den vej ud af. Der skulle ligge en sø med en dæmning først. Det vil jeg forsøge at nå ud til. Så sidder vi her sgu. Det var lidt anderledes at komme i kajakken her. Brinken er meget mudret. Jeg har også taget åndbare vaders på for en sikkerheds skyld. Nu vil jeg prøve at tage derud af og så se, hvad der sker. Jeg har ikke taget mit spraydæk på i dag. Jeg tror, det kun vil være i vejen, når jeg skal ud her. Og ja, så der skal vaskes lidt, når vi kommer hjem. Sjovt at padle et sted, hvor man ikke har været før. Prøve noget nyt. Hvor der er det hele taget? Jeg tror i det hele taget ikke, der har været ret mange mennesker før. Der var sgu en havørn. Så kom jeg sgu til den første forhindring her. Ja. Og synderen. Det er der ikke nogen tvivl om. Der er åbenbart en bæver, der ikke synes at jeg skal forbi her. Den er simpelthen lagt et træ ned. Ja. Det er så nummer 2 forhindring på vejen her. Også en bæver. De er flittige. Men bæverne ser jeg sgu ikke meget til lige endnu i hvert fald. Det er sgu nogle store brasen der herinde. Døde i hvert fald. Jeg sidder lige fast i noget møg her, men ses tydeligt på kajakken her. Ja. Videre. Så jagter vi en skarv her. Ja.
Det ser sgu sjovt ud. Det må så være et af de huse, de indfødte bor i herude. Et meget lille hus, må jeg nok sige. Jeg tror sgu snart, jeg er ved at være der. Jeg tror, jeg har padlet en times tid, og jeg har set to isfugle og masser af fiskehajer, skarv og alt muligt andet. Havørn. Forløbet har det da været meget hyggeligt. Nu sker der vist noget her længere fremme. Jeg kan høre noget vand, der risler. Det er nok dæmningen. Jeg har fået lidt for meget tøj på. Jeg sveder hele tiden. Ja, ja. Kan I høre det? Der ligger søerne inde. Så kommer udfordringen, hvordan vi kommer forbi alt det her. Det ligner Barsebæk. Udløbet det her. Ja. Nå. Det er så de sidste 10 meter af systemet her, eller 20 meter, der slutter af på den måde her. Jeg troede, det var en betondæmning. Og så herude, der har vi, ja, det ligner jo typisk skarvområde det her. Med døde træer, masser af fugle. Se. Der må i hvert fald være godt til jagt herude. Ja, der er sindssygt værre mange fugle. Stort, der sidder oppe i træet der. Der er ikke meget for at bevæge sig. Så er vi sgu tilbage igen, hvor vi startede. Det er en fin tur. Fik da nok padlet 8 km ifølge min GPS. Så det har været en god tur.